Vindmølleindustrien er på vej fra at være en entusiastindustri til at være en stor industri. Vindmølleindustrien har startet i Danmark, og vi har haft produktion af vindmøller i Danmark, og vi får svært ved at blive ved med at have produktion af vindmøller og vindmølledele i Danmark, fordi vi generelt har svært ved at fastholde produktion i Danmark. Og det eneste, der egentlig er specielt, det er vingerne. De andre ting, det kræver bare, at det er godt at producere gearkasser i Danmark. Men det er ikke godt at producere gearkasser i Danmark, fordi de generelle vilkår for at producere i Danmark er ikke gode. Så medmindre vi genvinder konkurrencedygtighed på helt almindelig metalindustri, helt almindelig elektronik, jamen så kan vi ikke have vindmølleproduktion i Danmark. Så vindmøller adskiller sig ikke fra al anden produktion. Det er kun et spørgsmål om, kan det ikke betale sig at investere i Danmark, så investerer man ikke i noget som helst. Og så skal vi til lidt finansstof. Vindmøllefirmaet Skycon står ikke til at redde og går nu konkurs. 300-400 ansatte mister jobbet, og konkursen koster dyrt for ejerne og ikke mindst for Amagerbanken. Flere måneders forsøg på at redde produktionen af mølletårne og dele til møllevinger endte uden resultat, og planerne om, at Skycon skulle starte produktion på Lindøværftets område, bliver nu aldrig til noget. Man kan spørge, om fagforeninger og arbejdsgivere er vågnet for sent op, i forhold til, at vi har kunne se, at vores konkurrencekraft er dykket meget voldsomt i forhold til det, den er i Tyskland og Sverige. Og jeg tror, at det, man kan lære af den historie, det er, at danskerne vågner, når de virkelig har fået trukket bukserne ned. Hvis man kigger på en koreansk medarbejder, så arbejder de 12 timer om dagen og har fri om søndagen, men forventes dog at være på deres arbejdsplads 1-2-3 timer. Jeg siger ikke, at det er noget ønskesamfund, men det siger noget om, hvilken slags flid vi er oppe imod. Så ja, vi er ikke flittige nok til at opbære verdens højeste løn.